Den var super fed. Jeg hedder Sten Dongo, og jeg er instruktør på den her film. Vi filmede til en reklame for en tysk fødselspakke. Jeg hedder Vega. Jeg hedder Sten. I dag der arbejder jeg som fotograf. Jeg arbejder som belysningsmester. Jeg er VFX-supervisor. Jeg står for kostymer, sminke og hår. This is fun. Hvad er du med at være fotograf alligevel? Ja, det er godt, så bliver jeg glad. Fungerer det for dig? Ja, det synes jeg. Ja, for fanden. Willkommen in Karls Erlebnisdorf. Ein Ort, an dem Kinder und Erwachsene ihre Träume leben. Erlebe magische Momente mit Karls einmaligen Attraktionen. Genieße die Liebe, die durch deinen Magen geht, wenn du die süßen Naschereien aus Karls Manufakturen kostest. Ein Ort, der dich verzaubert und dir ein Lächeln schenkt. Komm zu Karls.